værste ved, når hestene har fået mash, det er jo, at de elsker det så godt fra Magårdsbro. Men nej, hvor de sviner. Jamen, han ligner jo, han er helt op til øjet. Hvad, Rom, har du bare guffet det? Men der er en masse vand i og væske i, og så får man lige givet dem ekstra af det. Red Rum elsker mash fra Nakhorsbro.